Mine damer og herrer, vi skal se dansk YouTube's nok, jeg vil faktisk sige bedste vlogger. Det er faktisk hands down, low key, not even gonna lie, Jeppe Øjenbryn Ølgaard, Danmarks bedste vlogger lige pt. Det synes jeg i hvert fald, det er hans vlogs jeg allermest underholdt af. Han er on fire, han har, jamen han har også over halv mig subs, at det kører bare. Jeppe Øjenbryn Ølgaard med det kæmpe pikke mand, at det har de andre gutter sagt han har, og det er også derfor han har noget alfa status, ikke også. Han vlogger den af, jeg kan godt lide at se hans vlog, det er en af de få vloggers med rent faktisk er underholdt af. Så lad os prøve at pipe hans nyeste shit her. Det er noget med en 22, prøv at tænke, jeg er 11 år ældre end Jeppe. Han er young stud, altså han har hele livet foran sig. Prøv at tænke, hvor stor hans øjenbryn kan blive, hvis han bliver ved med at leve. Altså det håber jeg selvfølgelig, han gør. Jesus Christ, det skal ikke være på den der morbide ting der. Helt sikkert. Nå, men lad os prøve at tjekke det. Jeg kan faktisk godt lide, at det er den der, det er den samme sang. Altså der er noget genkendelighed i hans ting. Det kan godt lide. Det er så low-key fucking fire ud det der. Hvad var det for noget? Det er publikum der, de var for klar på ting. Elias er helt færdig. Smadrer lige skærmen ind i spejlet. Shit boy, you've been drinking. Elias er helt færdig. Godmorgen allesammen. I dag der er det altså Jeppes fødselsdag. Han bliver altså 22 år. Han ligger altså lige herinde. Han sover lige nu. Så nu vil vi gøre en make-up. Okay, han sover. Okay, han sover. Guys, I ved, hvad det betyder. Han ligger og sover. Det vil sige, han har ikke tøj på. Det vil sige, vi kan måske få et nippleskud her. Let's go. Og jeg ved ikke, hvorfor, men der er en ordentlig omgang. Altså, ordentlig trillebør fyldt med muk og skimmelsvammel. Skimmelsvammel, ja, på vejen her. Nå, men lad os se. Kan vi få et nippleskud? Kom så med dem. Oh yeah, that's what I like. Nippleskuddet. Ja, tak. You gotta love it. Hey. I double nibbles. Nå, kæft, det har vi slet ikke aftalt, hvis vi gør det der. Nej, på ingen måde. Nej, klokken er ikke 11:30. Du kan bare lægge dig til at sove igen. 11:30? Hold kæft, de lever det vilde liv. Altså, de er vågen flere nattetimer, end de har dagstimer. Shit. Det kan jeg jo vågne nu. Jeg kan ikke lægge mig til at sove. Okay. Er det dang? Nu vækker vi ham, okay? Okay. Var det Q? Var det IQ? What? Hvor fanden kom han fra? Det var det. Nu vækker vi ham. Hvor fuck kommer han fra? Okay. Det er hjemme hos Q. Nej, det er sgu da også Johnny. Altså, det er Johnny Distrack vejen, er det ikke det? Der var bagved, eller hvad? Er det ikke den der væg, hvor han går sådan helt stalker-agtig på, hvor de har hængt billeder op af mig? Nu vækker. Jo! Nej, hvor vildt. Vækker vi ham, okay? Okay. I dag er det Jeppes fødselsdag. Waking up part 2. Jeppe for helvede. Jeppe! Afgået ved døden. By the way, så vil jeg bare lige sige, I skal aldrig vågne to gange. Jeg ved godt, det lyder meget mærkeligt at sige det, men bear with me, fordi der er noget sandhed til dig. Aldrig vågne to gange, fordi at du bliver mere døsig af det. Hvis ikke du vågner bare, altså første gang dit vækkeur ringer, eller din mor klapper dig i røven, eller hvad der nu lige sker, din far dækslapper dig, hvad end der sker, så stå op. Fordi hvis ikke du gør det, hvis du ligger til selv, lige putte sov lidt mere, og så... Så næste gang du vågner, så er du endnu mere smadret. Det der lavet videnskabelig altså forskning i det her. Så stå op første gang, lad være med lige at blunde lidt videre, fordi du bliver bare endnu mere smadret af det. Alright, let's go. Hvis rotter det der. Nå, det er kusrotter, okay. Hold da kæft. Vi er Jylland, vi er Fredericia, vi er lige bare på besøg hos IQ Mellepop. Mellepop! Sødeste hund i hele verden, Eddie, altså. Men også lille. Altså, jeg har det sådan lidt, hvis en hund kan dø, og man træder på den, så er det ikke en hund, så er det en rot. Vi lige får noget mad her. Lidt en rot. Jeg er født i dag. Nu er jeg simpelthen 22. Feeling 22. Ej, Jeppe Ølgaard, tag collab, hygge op. Vi er simpelthen kommet til København igen, og prøv lige at se, hvad jeg har fundet døren. Altså, næh. Packages, I like it. Og i politiet playbutton, den her på vejen der, er det alle gutterne, der lige har... Hey, det gav for min familie. Pisse lækkert. Nej, jeg har fået en tandpast. The Vibrator. Sådan en har jeg faktisk også aldrig fået taget den i brug. Nå. Altså vibratoren. Ej, Versace parfume. Jeg mener, at den er så sindssyg, den her. Fuck, hvor lækkert, mand. Yes! Sygt, jeg bliver glad over sådan noget, mand. Fuck, det er voksen, mand. En stryger. What? Og genialt, de klipper en ung Russell Westbrook ind fra et NBA-interview her. What? Tak, momse. Det er køler. Nej, hvor luksus, mand. Ja, det bliver man simpelthen nødt til. Jeg optager altså i mannecaven her, ikke også? Og det er som om vinteren,
psykopat koldt herinde. Om sommeren, psykopat varmt, så jeg har også en aircondition anlæg. Det er nærmest en køleskab, der står derovre. Heldigvis så er min mikrofon, den er sådan rimelig retningsbestemt. Så når den står derovre og siger brrr, så kan man ikke høre det i mikrofonen. Men det bliver simpelthen nødt til at have. Kører, mand! Åh, det er sådan en lille, hund, det er sådan en lille... Kunne jeg egentlig tænke, at jeg har følget med? Så der er den der, så kører det bare. Eddie! Det er så fint, ja! Nej, så, hey, hey! Hold da, hold! Tusind tak for gaverne, fam. Tillykke med dagen, mand. Tak for det, tak for det. Tillykke! Tak for det. Åh. Happy birthday. Fuck. Hun har lige farvet hår. Okay. Det der, hun puttede i for at afbleje, det ætsede min hovedbund, så det begynder at bløde, og det der blod, det er så kommet med ind i farven. Det ser lidt nøjere nu. Tillykke. Holy fuck. Og sådan får man candy floss hår. Tillykke med det. Tak for det, tak for det. Jeg vil gerne starte... Super akavet at sidde og drikke med den ene hånd og filme med den anden. Den her... Hvad? Kæft. Vi har en lille gave med. Og den er simpelthen fra mig, Oscar og Toby. Nej, det var et lille gavekort til selvfølgelig Sarah. Vi vidste, at det var din yndlingsbutik. Jeg synes, det var fucking svært. Man. Så er der også lidt andre lækkerier hernede i, men det kan jeg sgu ikke vise jer. Nogle kondomer. Hvad er det for noget? Med dem her har vi nået frem til hallen, og køen er altså... Hvad fanden er det her? Skal de ind og se bold, eller hvad? Ubeskriveligt langt, begge steder. Altså. Hvor gammel er den vlog her? Er det fra EM? Jeg tror sgu ikke, vi kommer ind. Der er 3 timer til, at kampen starter, og vi, altså, der er så mange mennesker nu her. Det siger os lidt om, hvor meget Danmark støtter op og med, om landsholdet. Så det er fedt. Det kan noget. Jamen, jeg er dejlig! Vi kom desværre igen. Ja, det er faktisk fucking nødvendigt. Planen. Det er super vigtigt som YouTuber, at man har sådan et eller andet, ikke nødvendigvis catchphrase, men sådan et eller andet ting, som ens community sådan er en del af. Jeg har aldrig fattet Jeppe Ølgaards lama-ting, hvad det er, og hvor det er kommet fra. Men det gør hans community, og det er jo sådan lidt det, der gør det til et community. Det er fedt. Ja, vi tager i lejlighed. Hold kæft, jeg er meget på Jeppes nuts lige pt. Men jeg kan faktisk godt lide hans content. Og ser den nu her. Han afslutter, at vi kommer. Ja, I kommer med. Ja, han prøver. Adressen er... Vi får bare hjemme nu her, fordi vi som sagt var blevet spillet væk fra den der hal der. Indtil videre har det været en fucking god fødselsdag. Sådan. Hvis du gerne vil give mig... Så de kom ikke ind, eller hvad? En god fødselsdagsgave, ikke også? Så tryk lige på subscribe-knappen hernede, fordi jeg snakker... Det har jeg allerede gjort. 100%. Jeg har gjort det på min main-kanal, okay? Ikke på rigtig. Jeg har ramt 220.000 subscribers. Hjælp med at ramme 220.000 subscribers, så giv mig en pissegod fødselsdagsgave. Tryk på subscribe-knappen. Og så de den hjemme, eller hvad? Så det er noget gammelt, der? Helt tilbage fra dengang Christian Eriksen han døde, og hvor FIFA eller UEFA eller fandt de der kogekoner er, de lige sådan vurderede, at vi spiller videre. Men faldt Christian Eriksen ikke død om? Jo, men han var ikke død langt nok tid, hvis vi spiller videre. Slap af. Nå. Elsker, han ligger ud på toilettet for at vlogge. Nej, var det den mod... Var det semien mod... England, eller hvad fanden, hvor vi kom foran 1-0, og så det her, ja, vi så har tabt 2-1. Vi no. Tabte dem. Så. Der er Østefæt! Total nøjeren, vi kom foran 1-0. Drømmen lever, vi skal i finalen. Vi skal hjem, vi skal videre. EM 92, vi gentager det, og så kommer England op 2-1. Vi ses. Du har sgu også givet mig en gave i dag. Vi skyder. Jeg har faktisk aldrig prøvet det der. Hey, er det ham der duden, der har haft mig som lærer? Eller hvad? Spis. Vi skal spise sushi. Let's go. Keep the same energy. Helt sikkert. Er det næste dag, eller hvad? Vi skal til Arty Arty koncert og køen. Altså. Ej, Arty Arty, det er også 100. Jeg går det godt lige om. Eller, altså, jeg har nok hørt nogle forskellige tracks med ham, men altså hans, jeg går ud fra, det var hans sådan ligesom breakout nummer. Hvad fanden er det, hedder det der? Og det er helt pinligt. Det der nummer, hvor han i musikvideoen kører rundt, og så bare hænger ud af roden, og bare sådan drikker æblejuice, og er ude i en skov med en bil, der holder med lyset tændt. Hvad fanden er den hedder? Det kan jeg simpelthen ikke huske. Bro, det går mig så meget på, at nu bliver I simpelthen slæbt med på en rundtur på YouTube, hvor Johnny han simpelthen vil finde ud af, hvad den hedder, fordi det kan jeg slet ikke have. Se senere. Lige præcis. Se senere. Og han har udgivet advokat for en måned siden, den har jeg ikke set. Se senere, den kan noget. Bare de her dage, ikke også? Det går bare med at bare stå i kø. Alle boys der med. Det er hyggeligt. Jeg synes, det er fedt, at han bruger det der hiphop track til alle vlogsene. Det giver noget genkendelighed. Ja. Yeah. Yeah, let's get it.
Er det sådan en, hvad de hedder? Det er de der, jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Det er ikke fajita. Hvad fanden er panini? Altså, jeg tror lowkey, de der boys, jeg tror bare, de har the time of their life. De er alle sammen famous, ikke også? De er alle sammen venner. De er alle sammen bare hygger bare. Jeg tror også, det er hyggende også det der med, at de alle sammen er kendt, fordi sådan, når de er et sted henne, så er det ikke sådan couch, fordi så er det altid en, der skal... Altså for eksempel mig og mine venner, ikke at jeg er kendt overhovedet, men du ved, så er det altid mig, der skal have taget billeder, eller folk kommer og hilser på, eller sådan noget. Okay, det lyder super dumt. Men altså, det er jeg vil ikke egentlig, det er ikke mig, det skal handle om, det er dem, det skal handle om. Jeg prøver bare at sige, at nu, altså, de er alle sammen sådan på lige fod, fordi de alle sammen bare er famous. Så de er meget til fælles på den måde. Er det Tivoli? Altså Arti, han kan noget. 100. Er det den, hvor han i musikvideoen kører rundt med sådan en eller anden bodybuilder kvinde? Jeg tror, de drikker fucking meget. Jeg tror, han faktisk har syg publikumskontrol. Arti, arti. Hvis jeg skal være ærlig. Det her, det er bare en stor drikkeblok. Kæft, de giver den gas, mand. Er du sindssyg? Vi er til studentergilden. Okay. Ingen nippelskud der, du gik i seng, eller hvad? Hold da. Der er gang i den. 100%. Der var fandme en kogekone, der var ved at servere nogle ting. Der er nogle hotpants. Mine damer og herrer, det er meget senere, du hører. Det er rigtig, rigtig meget senere. Fuck, han ser ristet ud. Ja, klokken, hvad er klokken? 04:55. Ja, klokken er røvmeget. Damn, boys, den all-nighter. Han er helt... Han er helt fra den. Ja, du er fuldstændig... Ja, pres den. Vi skal sove. Ja. Det er dagen efter nu her, vi er i gang med at få noget mega lækker tungensmad her. Prøv lige se en gang, mand. Nøj. Altså, hvad er jeres madbudget på? Fordi I spiser delvær meget ud. Jeg har... Ej, det er så faktisk halvklamt ud, det kød der. Jeg slet ikke... Altså, det ser rødligt ud, ikke kødet? Jeg synes i hvert fald, den her kæmpe dealerstang, der ligger herovre til højre, den ser sådan overhovedet ikke stegt ud. Men det kan være det er noget, det kan også være det er bare marionaden. Jeg har pisse hammerende ondt i min arm, for jeg blev vaccineret i går. Jeg filmede det også. I kan lige få et klip her. Okay. Ja. Han kigger væk. Du bliver nødt til at kigge på det, Jeppe. Hvad er en mand? Er det, sig mig gang, er det de gamle AirPods du har, de lange der? Okay. Fedt. Lækkert. Tak for det. Så er det klar. Skidesøde mennesker, men altså når jeg gør sådan her min arm, der gør den fucking ondt, og vi skal op og træne super nederen vej. Jeg er faktisk også gammel mand Johnny, jeg har også fået det tilbudt. Jeg har ikke lige nået så meget sted endnu. Men det er fordi, altså jo fair nok, hvis de gerne vil stikke mig og sådan noget. Men jeg er jo vant til, det er mig, der jager den ind og sprøjter løs. Get it? Det her er ikke også, mine damer og herrer, det er eddermed det vigtigste. Chili. Var det chili? Nej! Det er fucking brød, det her. Hvad er stærkt? Chili der. Er det så stærkt? Hvad er dø, mand? Altså deres madbudget, ikke også? Det er kæmpe. Giv mig en gang, hvor mange plader har svinet på her. 15, 30, 45, 90, 20, 110 squat. Nice. Not bad. Jeg har noget på hjertet, jeg godt vil have sagt til jer. Oh shit, det er han gerne spille skak mod mig igen. Rigtig, rigtig lang tid. Let's go. Tid. For Let's noget go. Tid siden, der har jeg lavet den her video, hvor jeg tabte mig 19 kilo, fik en sixpack, bla bla bla. Og efterfølgende, så når jeg mødte folk på gaden, så kom de op til mig og var sådan, Jeppe, prøv lige at trække op i trøjen, lad os lige se din sixpack. Ej, på nederen. Og nu er han blevet lidt ældre igen, lever det gode liv, spiser godt, drikker en del. Nu har han ikke sixpack længere. Og
der tænker lidt, jeg har ikke en sixpack. Altså når lyset varmer op fra og ned, og jeg står og spænder sådan der, og lige har løftet det vægte inden og sådan noget der. Du ved, så er sixpack, og når jeg står i en rigtig vinkel og sådan noget der. Når jeg ikke har lyser alting i det game der. De her ting her, så havde jeg altså ikke sixpack. Og det gjorde mig lidt ked af det, at folk gik rundt og troede det, fordi så har jeg jo skabt en eller anden form for et glansbillede og et perfekt billede af, hvordan jeg ser ud. Men sådan ser jeg ikke ud i virkeligheden. Det er kun med de her ting her, som lige nævnte. Der er altså nu bliver du nødt til at vise din mave. To forskellige ting. Der er det, der hedder Instagram, og så er der det, der hedder virkelighed. Og det er to vidt forskellige ting. På Instagram, du kan tage 1000 billeder i noget perfekt lys, hvor du suger maven ind. Du måske har måske ikke spist hele dagen. Du står og spænder et eller andet, du ved, hvad jeg mener. Du ved, og så er det virkeligheden. Lad være med at sammenligne jer selv med ting, jeg ser på Instagram. Og jeg skulle nok også selv komme til at sammenligne mig selv lidt for meget med de her ting, jeg ser på Instagram, fordi det ser så godt ud, det ser så perfekt ud, og man vil gerne have, at det skal være virkelighed. Når jeg er oppe og træner har det her sindssygt lys, så ser sådan her ud. Ja, lige præcis. Kæft, det er et lækkert dobbelt næbskud, det der. Men når jeg ikke har det, så ser jeg sådan her ud. Og der har jeg sgu også et fint med, nu kan I så ikke se det, vel? Altså, men jeg har sgu sådan en lille del hernede. Det er sgu fint. Og ved du hvad, jeg er fucking ligeglad. Det er fint. 100. Jeg har haft den her sixpack her. Det var ikke så fedt, som jeg faktisk troede, fordi at jeg tænkte sådan der, hvis jeg bare får en sixpack, så bliver mit liv perfekt. Så fik jeg den her sixpack, og så tænkte jeg, det er slet ikke lige så nice, som jeg faktisk havde troet, det ville være. Plus at jeg skal tænke over alting, jeg spiser. Så lad være med at jage det her perfekte her, ja. Og tro, at du bliver et bedre og gladere menneske, bare at få en sixpack. Det er fucking satisfying at nå sin mål. Jeg ved ikke rigtig, hvor fanden jeg har været hen med det her, udover nu er jeg smidt trøjen. Jeg havde nogle pointe, inden jeg tændte kameraet. Så er jeg nået mit mål, kan man sige. Kameraet her, men jeg er lidt forvirret over, hvad den pointe var. Tak fordi du så med. Hvis du ikke er subscriber til min kanal nu, tryk hernede og bliv en del af min familie. Nice. Og sidst men ikke mindst, lamaer er dejlige. Vi ses. Jeg kan lige... er der ikke nogen gang, han har sat sådan nogle ekstra klip ind? Nogen gang... Okay, ikke den her gang. Nice! Jeg kan lige så godt være ærlig at sige det. Hej, jeg hedder Johnny Gade. Jeg er Jeppe Ølgaard, Dick Rider. Så er det sagt.